Ved grænsen mellem Mexico og USA er 2.343 børn siden midten af april blevet adskilt fra deres forældre af grænsemyndighederne, som led i præsident Donald Trumps nul-tolerancepolitik på immigrationsområdet. Fremgangsmåden har fået skarp kritik fra demokraterne, og også visse republikanere har taget bladet fra munden. Andre holder derimod tand for tunge, men fælles for de republikanske politikere er, at mange føler sig klemt af præsidentens hårde immigrationskurs. Det fortæller USA-korrespondent i DR Nyheder, Lilian Gerulf Kretz. De synes, at Trump er gået skridtet for langt. Men samtidig ønsker de ikke at kritisere præsidenten eller hans immigrationskurs i alt for stærke vendinger. I de primærvalg, der har været indtil videre, har kandidater, der har talt negativt om Trump, nemlig tabt. Læs også, videooptagelse af grædende migrantbørn vækker vrede. På den anden side er republikanske politikere fra mere moderate stater bange for, at vælgerne vil straffe dem, når de skal stemme til november, i protest over, hvad mange ser som uamerikansk og umenneskeligt. Nul tolerance. De mange migrantfamilier, der bliver adskilt, sker som led i en skærpelse af den amerikanske immigrationspolitik, som blev indført i sidste måned. Som konsekvens bliver samtlige personer, der krydser grænsen illegalt, fængslet og retsforfulgt. Det betyder, at hvis migranterne har børn med, bliver disse erklæret som uledsaget og overdraget til Department of Health and Human Services. Læs også, 6 spørgsmål og svar, derfor skiller USA familier ad ved grænsen. Myndighederne anbringer herefter børnene i detentionscentre, inden de bliver sendt i pleje hos et familiemedlem, en værge eller på et børnehjem i USA, mens deres forældres sag bliver behandlet. Fremgangsmåden har fået skarp kritik fra politisk hold, men også fra amerikanske og internationale menneskerettighedsorganisationer. Ingen taber sag for Trump, selvom sagen får de republikanske senatorer til at frygte for fremtiden, så er der ikke noget, der tyder på, at den voldsomme kritik får præsidenten til at skifte mening, vurderer Lilian Gerulf Kretz. Donald Trump ser ikke det her som en tabersag, men da han for få timer siden besøgte republikanske politikere i kongressen, forlyder det, at han under et lukket møde sagde, grædende baby og ikke ser godt ud politisk. Alligevel får det ham nu ikke til at vakle indtil videre, siger hun. Læs også, tidligere første dame revser Trump, du knuser mit hjerte. 67% af amerikanerne tager i en ny meningsmåling afstand fra at adskille børn og forældre, som forsøger at komme illegalt ind i landet. Stiller man samme spørgsmål til republikanske vælgere, ser svaret anderledes ud. Her svarer 58%, at de støtter det. Børn som pressionsmiddel. Fordi de mange adskillelser ikke sker som konsekvens af en lovændring, men blot en ændring i praksis, kræver det heller ikke en lovændring at sætte en stopper for dem. Faktisk kan præsidenten omgående stoppe adskillelsen af børn og forældre med en enkelt ordre fra Det Hvide Hus. Her har administrationen dog meldt klart ud, at ikke ønsker en lappeløsning, men derimod en omfattende reform af det amerikanske immigrationssystem. Situationen har tvunget kongressen til at tænke problemet ind i 2 republikanske lovforslag om en skærpet immigrationreform, der er på vej i repræsentanternes hus. Men det er og bliver et kæmpe slagsmål. Og hvad der kommer igennem i repræsentanternes hus, kan strande i senatet, fortæller Lilian Gerulf Kretz. Læs også, Trump holder fast trods massiv kritik. Migranter plager USA øverst på ønskelisten for en immigrationsreform, står grænsesikkerhed og Donald Trumps største valgløfte, en mur mod Mexico.
Han vil have, at kongressen, og dermed demokraterne, bevilger milliarder af dollars til formålet. Netop derfor mener demokraterne, at Trump bruger det her som pression, at han tager de her familier som gidsler for at få den reform, han vil, og forsøger at skabe en fortælling til den amerikanske befolkning, der hedder, det er kongressens skyld.